så Dalle. Stort tillykke med kamprekorden. Vi har jo været bakmarker i gennem mange år, både på på landshold og her i Blue Fox. Flere mesterskaber selvfølgelig. Hej Daniel, tillykke med fantastisk rekorden. Du har fortjent meget, meget for din fantastisk karriere. Hej Daniel. Jeg vil lige sige stort, stort tillykke med rekorden og en fantastisk karriere, som jeg ved, at den har mange år i sig endnu, så bare bliv ved. Hej Daniel. Tillykke med rekorden. Næsten 900 kampe i den danske liga. Det er for sindssygt. Jeg håber, du får en god aften, og du spiller mange sæsoner endnu. Hej Daniel. Kæmpe tillykke med rekorden. Det er delt med godt gået. Og du har mange flere kampe endnu. Du er sat med en legende. Ikke både i Herning Blue Fox, men for hele ishockey i Danmark. Kære Daniel, hjertelig tillykke med jubilæet. Det er så fortjent. Du er en fantastisk klubmand, fantastisk landsholdsmand har du været. Helt fantastisk hockeyspiller og en rigtig, rigtig dejlig ven. Ønsker dig en god dag. Det fortjener du. Tillykke. Hej Daniel. Tillykke med en flot og imponerende rekord, klubrekord i Danmark og også ligarekord. Du har fortjent det, om nogen, ingen tvivl om det. Jeg har selv haft fornøjelsen at spille sammen med dig både på klubhold og landshold. Og du er en af de spillere, få spillere, der aldrig nogensinde spiller en dårlig kamp. Hej Daniel. En lille hilsning fra Sverige. Godt gået. Du er the Iron Horse. Held og lykke i aften. Hej. Hej Daniel. Stort tillykke med de 842 kampe i den danske liga. Imponerende. Det er noget, man kan være stolt af. Jeg har altså været så heldig både at spille med dig og mod dig, men jeg foretrækker absolut at spille med dig. Hej Daniel. Stort tillykke med rekorden for flest spillede ligakampe for et og samme hold. Det sagde man godt gået. Håber, du får en fed aften, og at de selvfølgelig vinder kampen. Hej Daniel. Kæmpe stort tillykke med dit jubilæum. 842 kampe i Blue Fox. Det er imponerende, det må jeg sige. Hej min ven. Tillykke med i dag. Efter en så lang og flot karriere er det virkelig en rekord, som jeg synes, du fortjener. Jeg håber, Sally og børnene fejrer dig i aften, og I får en god dag. Jeg glæder mig til, at vi ses igen. Hej. Hej min ven. Den milepæl, du rammer i dag, det er godt nok fantastisk. Specielt med tanke på, at du også har været flere år i udlandet. Og nu ved jeg jo, at du i hvert fald de sidste 5 år har været meget gammel og meget træt. Så at du orker blive ved med at præstere på det her høje niveau, det synes jeg er fuldstændig fantastisk. Og nu når du er i gang, så kan du lige så godt blive ved, til du bliver 50. Det går meget godt. Hej Daniel. Stort tillykke med de fleste kampe i Danmark. Du er altid en spiller, som jeg som din træner kan godt stå på hver kamp. Din fantastiske skøjteløb og rigtig godt overblik har efter min mening givet dig en rigtig lang, flot karriere. Hvor nu du er den spiller, som har spillet de fleste kampe i Danmark. For din gamle træner, jeg vil bare sige, Daniel, du er en vinder. Held og lykke i fremtiden, og jeg håber, du når 1000 kampe. Og jeg synes jo, at du er blevet endnu bedre her på i dit efterår i din karriere, da du også er begyndt at blokke skud. Men stort tillykke, Daniel, herfra. Og jeg har også lige en lille hilsen fra min 15-årige. Tillykke, Daniel!